Hvad har Vild med Dans at gøre med EU? Og hvem er damen, der her meget yndefuldt prøver at gøre karriere? Og er den karriere en karriere som danser eller som politiker? Ja, kom så ikke at sige, at EU kun er støvede resolutioner og endeløs snak. Velkommen til årets første udgave af Lykkegaard TV her fra Bruxelles, hvor vi i denne uge har lagt hårdt ud med en række høringer af håbefulde kommissærkandidater, der alle, billedligt talt, skulle på dansegulvet til eksamen. Det er ikke nogen tilfældig Vild med Dans udsendelse, vi ser her. Damen på gulvet er tidligere bulgarsk udenrigsminister, Hileva hedder hun, og hun er tydeligvis en dame med mange talenter. Tirsdag i denne uge var Hileva havnet i en noget anden arena, nemlig Europaparlamentet, hvor hun som Bulgariens bud på en EU-kommissær skulle forklare og ikke mindst forsvare sig over for det parlament, som efter reglerne skal godkende hende som kommissær. Og det er langt fra en walkover med beskyldninger om fusk og mafiaforbindelser. Because I'm here today and I don't have anything to hide and I don't have anything to as a question which I cannot reply before this distinguished committee, I would like to ensure that I am a public person since 2007. I have declared everything what I was obliged to declare. Men så let slap hun ikke. Og lige nu er vurderingen af fru Hileva meget vel kan have trådt sin sidste dans på EU-dansegulvet. Der er en særlig dramatik ved kommissærhøringerne her i parlamentet. Alle her har forberedt sig i ugevis på at lege kritiske udspørgere, men sandheden er, at de fleste er en flok amatører, når det kommer til at give den som journalister. Spørgsmålene aftales på forhånd, på møder mellem grupperne, efter en indviklet model, hvor de store vælger først. Derfor bliver de fleste høringer relativt fredsommelige, med præfabrikerede, ukonkrete spørgsmål, stillet af politiske venner. Sådan gik det også ved den ellers stærkt opreklamerede høring med franskmanden Barnier. Han skulle være kommissær for det indre marked, og briterne er ikke glade for ham, fordi han siges at være Sarkozys nikkedukke, en skabssocialist og meget glad for skrappe regler, især på finansmarkedet. Så han vil være klar. Men den glatte karrierepolitiker fik ingen skrappe spørgsmål, så det hele fes ud i ingenting. Ganske udramatisk var også høringen med den nye kultur- og uddannelseskommissær NSB, kypriotiske Androula Vassilio. Mest fordi alle her er enige om, hvad der skal arbejdes for i de kommende år. Jeg spurgte blandt andet, om hun helt konkret er parat til at kopiere en succesfuld dansk uddannelse. Selvom hvert land har ret til én kommissær, ja, så er kommissærerne per definition EU-traktatens tjenere. De sværger højtideligt at tjene Europas interesser, ikke snævre nationale mål. Derfor er det lidt pudsigt at se, hvor stor opmærksomhed de enkelte kommissærer får fra pressen i deres eget hjemland. Og her var høringen af danske Conny Hedegaard ingen undtagelse. Kommissærernes skæbne bliver først afgjort i næste uge, hvor vi skal til Strasbourg. Her er der sat tid af til ekstra høringer. Og mon ikke, der ryger en enkelt kommissær eller to, det vil være mit gæt. Men kig med og bliv klogere, når Lykkegaard TV sender næste gang fra Strasbourg. Vi ses.